Hej YouTube. Hey. Jeg synes lige, jeg fortjente at høre om, hvad der sker på den her kanal. Og mig og min ven, vi er lige på vej til den blå planet. Hvor fedt. Ja, men hvad er det? Der kommer til at ske en masse ting. Vi skal nok fortælle jer, hvis vi laver noget nyt, og hvis der sker noget nyt på kanalen. Og så kommer vi til at spille noget Black Ops, eller jeg gør i hvert fald, og så med nogle af mine andre. Måske kommer jeg med. Ja. Jeg skal bare lige have fået mit internet til at du igen. Ja, og så bliver der en masse Minecraft sammen med min Frederik her. Yay! Og så lidt senere, han begynder ved at spille nogle mods og noget hardcore og lidt ticket. Så. Men, Jeg skal så også lige have en ny computer, så der kan trække ticket, Frederik. Ja, okay. Kan din computer ikke trække ticket? Nej, det kan den ikke. Den lagger efter 2 minutter. Jo. Nå. Men jeg synes bare, jeg lige havde fortjent at høre, hvad der skete. Så, hey, bitch. Hold kæft.